Når du åbner appen, søger den automatisk efter nærmeste station og stoppested. Du har mulighed for at ændre appens valg ved at trykke på knappen Ændre til højre for den valgte station eller stoppested. Tjek ind, før du stiger ombord. Du tjekker ind ved at swipe den grønne pil til højre. Du har nu en gyldig billet til din rejse. Tryk på Vis billet, hvis du møder en kontrollør. Tjek ud, når du er helt færdig med din rejse. Du tjekker ud ved at swipe til venstre på den røde pil. Din rejse afsluttes, når dit tjek ud er registreret. Efter kort tid kan du se din rejse og pris på skærmen. Du kan også finde dine rejser og priser under rejsehistorik. Klik på de 3 vandrette streger i øverste venstre hjørne i appen og vælg Rejsehistorik. Klik på en rejse for at se hele rejsen og den opkrævede pris. Dagens rejser bliver afregnet ved dagens afslutning. I appen kan du vælge, om du vil modtage en daglig kvittering med dagens rejser på din mailadresse.